Så er vi ved at være klar til det kantede vinkort hernede fra vinkælderne. Nogle af vores kunder har indleveret noget god vin. Denne her gang har vi sat temaet til Norditalien. Så der er indleveret Barbaresco og Barolo og en enkelt Amarone. Og de står herude. Nogenlunde god temperatur omkring 14 grader. Vi skal også drikke et par gode Bourgogne. Jeg tror de fleste starter med den der. Complafond Masseau. 249 for to glas. Clos de Vougeot. Lidt Champagne. Der er en stor Brunello. Noget Gaia og noget Bussi Dame, Barolo og Guardo Altasso og Amarone og Rampola. Og står der noget, gemmer sig herovre. Poggio Antico Brunello de Montalcino og Poggio Banale. Det bliver godt. 249 for to glas. Det kan ikke blive meget billigere.